Jo, Gud, så godt. Mit kamera sætter loft til svær fejl, så jeg må gøre det på min mobil her. Så jeg håber, mit hukommelseskort på tirsdag, at det vil hjælpe på det. Det håber jeg virkelig. Jeg vil ikke give op, men jeg er kortet. Men det er den 19. her, så jeg gør det på min mobil her, desværre. Så der må være lidt sort kanter, og det må være lidt omvendt eller sådan noget med det her. Jeg tror, det vender omvendt, så. Men ja, det er, jeg tror, det er det top dårlige måske. Er det Toblerone? Ha! Kæmpe god til gæt, mand. Fuck, Toblerone, mand. Det var sgu Toblerone. Det var det sgu. Men det er Toblerone simpelthen. Lækkert. Jeg kan bare se det med, hvordan det svede af pankerne. Og det er jo simpelthen den 19. december her. Og den er simpelthen her. Og jeg har ikke fået svar af coronatest endnu, desværre. Men der er jo gået over 24 timer nu, så jeg håber, der er en eller negativ. Og jeg synes bare, jeg har været sådan meget sløv i det dag, og bare, ja, så jeg tror ikke, jeg er helt rask endnu, synes jeg. Men vi prøver i hvert fald at være rask i hvert fald. Den 19. du er her. Jeg er noget sted, hvor er du? Du her. Du er helt hernede. Åh, er det min... Åh, yes, det er min lønningers chokolade. Fuck, det er lækkert. Nå, så kan jeg ikke lige... Jeg kan ikke lige vise det her med, at jeg skraber, fordi den vender omvendt. Men så siger jeg selvfølgelig, hvad det er. Det kan være inde i min movie, eller hvad hedder det, Premium Pro, at jeg kan måske redigere det fra, fordi nu har jeg fået en forkert oplader, som jeg skulle have, så den kan jeg tage et USB-stik, så det kan være, jeg kan sætte den ind der. Jeg skal bare lige huske at i min Premium Pro lige sætte den til en Android mobil, og så tror jeg, at der ikke er sort kanter. Det må jeg lige se på. Men nu er det også den, det er også advent, så jeg skal også skrabe bonusen her. Jeg bliver nødt til bare at sige det, så kan jeg være det, jeg viser det herfra, hvor jeg vender om. Så nu skraber jeg simpelthen 4. december her er adventen. 35. Nu kommer jeg så kort lige godt i december her. Men jeg ved faktisk ikke, hvad skal jeg. Jeg får masser af tal. Hvorfor får jeg masser af tal? Et hjerte. Giver det noget? Nej. Vel dig en symbol. Vel dig en symbol. Når jeg skraber, så har jeg ikke fået de andre, og så har jeg ikke fået tal, hvis... Så har jeg ikke fået tal og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg må nok lade være med at vise det, fordi der viser tal på. Måske kan jeg have vundet noget derfra, det ved jeg faktisk ikke. Der står bare dit hjerte, men der er ikke noget i hjerte der. Nå, nok om det. Nu skraber jeg den 19. her. Simpelthen. Og skal vi se, hvad vi får. Julemand. Jeg tænkte, det skulle nok. Jeg tænkte nok, at jeg ikke fik mere. Og den har jeg to af, desværre. Jeg sagde jo, at den vil gå ned af. Jeg pegede også på julemand. Men det er sgu ærgerligt, at kortet lige skulle drille, men så er der altid noget, man har sin mobil, men jeg synes ikke, det filmer så godt. Så ja, sorry, at kameraet skulle udlægge min december vlog. Det var sgu lidt nederen. Men så kan man bare lidt videre med min mobil i stedet for. Jeg ved godt, det er ikke det bedste grafik, men desværre. Men jeg håber, at på tirsdag, at mit hukommelseskort kommer der, og så håber jeg, at det gør noget der. At den ligger og fejl. Så det håber jeg, så krydser vi fingre på tirsdag. Tak fordi I så med. Husk at give like og abonner hernede. Og kommenter gerne. I må endelig gerne kommentere i kommentarfeltet. Kommentarfeltet bare det er ordentligt gode tone. Og ja, så ses vi bare i morgen. Og ja, så jeg optager det bare fra min mobil af fremover indtil på tirsdag. Og jeg håber, det er fikset der med det nye kort der.
Så vi ses. Hej hej. Og håber selvfølgelig på negativ svar af coronatest. Så det kan være, jeg har fået svar nu, uden jeg ved det. Men jeg har ikke tjekket nu, så vi ses. Hej hej.